5 gange, da de var på besøg i Baskerlandet. Stadionuret har kun passeret 7 minutter, da Real Madrid starter deres målfest. Ronaldo smed bolden ind over, og Benzema helt flugter føringsmålet i nettet. Betænkningstid og tøven er der ikke meget af, kun beslutsomhed. Ronaldo kan meget mere end at lægge op til sine holdkammerater. Han kan i høj grad også score selv. Det kræver en vis lårmuskulatur at score fra den afstand. Han scorer mange mål, men det her er alligevel bemærkelsesværdigt. Osasuna når kun at sunde sig i 3 minutter, før de igen skal hente bolden i eget net. Denne gang er det Higuaín, der har sidste fod på. Han får en god bold at arbejde med, og tipper den elegant over Andres Fernandes. Det kunne godt have været Ronaldo, der var endt med at blive noteret på målet, men han vælger meget loyalt at lade Higuaíns lob sejle ind. Kort efter pausen må Casillas vinke farvel til sit rene mål. Osasunas højreback er gået med frem og slår et præcist indlæg, som Nino hætter ind. Arbeloa må tage det mål på sin kappe, for markeringen er simpelthen ikke god nok. Real Madrid kunne have vundet endnu større, men de kan kun takke sig selv for, at det ikke skete. Her mangler Ronaldo lidt af den uselviskhed, han viste i første halvleg. Osasuna laver et frispark på kanten af feltet, og det er en meget dårlig idé, når modstanderne kan sætte Cristiano Ronaldo til at sparke. Her er han dog heldig med at score, da han gør det via en menneskelig bande. Ligesom Ronaldo bliver Higuaín også dobbeltmålscorer. Ronaldo viser igen sit værd som oplægger på venstrekanten og rammer sikkert sin holdkammerat. Det er helt sikkert et af de nemmere mål, Higuaín har scoret, for han får lov til at hætte bolden ind, uden at blive presset af Osasuna-forsvaret. Målet bliver kampens sidste i en knusende Real Madrid-sejr.